Vi er skruet nu tiden 3,5 måneder tilbage til morgenen den 3. december, som de fleste formodentlig husker. Vejrudsigten om morgenen, den lød på udbredt regn, kuling til storm fra syd. I løbet af eftermiddagen forventedes vinden så at dreje vest, men det var specielt den sydlige, og er specielt den sydlige del af landet, der er blevet hærget. Det er også en meget stor fornøjelse at kunne byde velkommen til den store forsamling, som har efterkommet indbydelsen til, at vi i dag kan indvie de sidste dele af Vadehavscenteret. Og det er også en særdeles stor glæde at kunne byde velkommen til deres kongelige højhed, prins Joachim, fordi de så beredvilligt sagde ja til at komme og foretage den officielle åbning. Vi har ingen musik, så vi må synge a cappella. På en fremmed bas og fattig er vort land, men rig på minder. Jeg vil gerne i dag benytte lejligheden til at lykønske Vadehavscenterets bestyrelse, Arbejdsmarkedets Feriefond, Friluftsrådet, Tuborgfonden, Ribe Amt og Ribe Byråd med et fuldendt værk. Stemningen i rummet, musikken, billeder forener på en gang den barske oplevelse, det er omkring stormfloder og orkan helt ude i det flade marsklandskab og konsekvenserne heraf. Kære Claus og kompagni, vi har haft meget med jer at gøre i den tid, der er forløbet, og det er en lang tid. Allerede i maj 1994, der indløb den første ansøgning til Arbejdsmarkedets Feriefond om at oprette dette sted. Og helt fra begyndelsen, så hæftede vi os ved, at I betegnede jer selv som vandbærere, eller I ønskede at blive vandbærere for dem, der søger naturoplevelser og miljøforståelse. Det er en milepæl i dag for alle dem, der har arbejdet med det her center. Men tro nu ikke, at hermed er alle problemer løst. Jeg plejer at sige ved sådan nogle indvielser, nu kom I så langt, og nu begynder problemerne. Held og lykke i arbejdet. Med stormflodsrummet får almindelige mennesker, også de, der ikke bor her i stormflodsland, en indsigt i naturafhængige levevilkår og en erkendelse af menneskenes ringe betydning, når naturen viser kræfter. Tak fordi I kan bruge tipspenge på passende vis, og tak fordi I er nogen i bestyrelsen, der har overskud til at yde noget for jeres medmennesker. Jeres kommende gæster her på Vadehavscenteret har noget at glæde sig til. Tillykke. Stormfloder er, når vi taler om Vadehavets karakteristiske dynamik, et af naturens mest ekstreme fænomener, der vidner om, hvor små vi mennesker, uanset vores tids muligheder for præstationer og styring af livets gang på mange måder, er i den store sammenhæng. I forbindelse med opbygningen af multimedierummet om stormfloder, har vi også, som det har været nævnt, fået taget hul på formidlingen af Vadehavets kulturhistorie. En meget spændende kulturhistorie, hvor mennesker i århundreder har levet ved, og ikke mindst med, de ganske særlige naturforhold, som præger Vadehavsområdet. Og med præsentationen af det grundlæggende i denne kulturhistorie, er det vores håb, at vi i forståelsesmæssig sammenhæng har fået slået en foreløbig smal bro mellem Vadehavets natur og fænomenet stormflod. Jeg vil gerne på vegne af Cat Production benytte den lejlighed til at sige tak for et godt og inspirerende samarbejde. Både med Vadehavscenteret og med udstillingsgruppen bag Stormflodsprojektet her. Og i den sammenhæng vil jeg gerne sige tak til Claus Velby fra centret her og hele hans personale for et inspirerende og kreativt samarbejde. Og som østyder fra storbyen Aarhus, der kommer herud,
Så har vi sikkert indimellem givet centrets naturvejleder og noget grå hår i hovedet, når vi skulle bibringe sin forståelse af de dybere sammenhænge i den her lidt specielle natur herude. Som ekstern partner på projektet har vi selvfølgelig fra starten haft en meget konkret og kontraktligt defineret opgave, som skulle løses til en fastsat tid, det er sådan i dag, lige nu. Og det har vi også gjort, bare roligt, der er noget inde bagved. Du spurgte mig ind. Det er også en stor glæde, at vi vil åbne vores Vadehavscenterets nye multimedierum om stormfloder. Lige syd på Vestermisted ligger der et dige, hvor vi under arbejdet inde på Lokalhistorisk Arkiv på Ribe Folkebibliotek fandt et billede af deres holdefar, kong Christian den 10., da han besigtede og navngav Christian den 10. stige i juli 1927. Og det billede vil vi meget gerne overrække dig. Men skal man vokse op ved Vadehavet, skal man også mindes om, hvilket pragtfuldt område Vadehavet er. Så derfor vil jeg også bede dig om at tage en lille gave med hjem til Nikolaj, fordi vi har Danmarks største sælbestand herude. Og derfor så kræver det, at det hvert barn har en lille plyssæl. Det er det simpelthen. Sælerne derude er et fantastisk dyr, og vi håber, at en gang, der vil I ringe op og sige, at vi vil gerne ud og se sæler. Mandø har en af de mest pragtfulde sælbanker, og det skal vi have med hjem. Der kan I må hilse derhjemme. Og så vil jeg bede dem om at gå op på podiet her og åbne stormfodsrummet og holde den inde, så længe vi ønsker.